Vi taber højde, udbrød Thomas uroligt. Annika rystede forbavset på hovedet. Flyet lå roligt og stabilt. Hvis de havde tabt højde, ville hun have mærket det med det samme. Alt var, som det skulle være. Thomas pegede nervøs på højdemåleren. Det så faktisk ud, som om de tabte højde, og hurtigt. Instrumenterne indikerede, at de bogstaveligt talt havde retning direkte mod jorden. Umuligt, sagde Annika mest for sig selv. Hvad helvede er det for en fejl? Thomas så nærmere på instrumentpanelet. Det ser jo for fanden ud, som om vi er ved at styrte ned,